Grundlæggende principper til verdens bedste balleøvelse. Ja, ned og læg på maven. Placer panden på hænderne. Bøj begge knæ mod loft, så fødderne er mod loftet. Spænd i bækkenbunden. Spænd i mavemusklerne. Pres hælene let sammen. Og løft nu begge lår fri for gulv, så højt du kan. Overkroppen skal holdes helt stille. Sænk lårene næsten ned til gulv. Og så op igen. Øvelsen skal laves langsomt og kontrollerende for at få bedste udbytte. Super god træning af både baller, lår og lænderyg. God fornøjelse.